Så starter vi på en guided rundvisning op på tagetagen, hvor de har restaurant og køkken til at lave morgenmad. De har også et lille hyggeligt opholdsrum. Det ser vi her, hvor der er et billard. Man kan sidde og hygge sig. Man kan gå hen og kigge ud af vinduet. Kigge ud over byen. Det gør vi ikke lige. Og så herhen, der kommer vi hen til hele morgenmadsbuffet-området. Og alle bordene er dækket op med super dejlige retter. Så står der også en kaffemaskine og en temaskine, og der er 2 forskellige juicebeholdere. Nedgangen til vores værelse er her. Og her går vi ind i selve spiseområdet. Der er nogle lave stole, man kan sidde ved. Og så kan man kigge helt ud over store dele af byen. Man kan kigge helt over til Istanbul. Man kan også se parabol hernede. Kan man alle steder. Og så bevæger vi os lidt ned til det område, vi plejer at sidde og spise i. Det kommer her. Sjovt nok er det tomandsbord. Men det er for det, man skal have plads til at sidde og spise sin morgenmad. De har også mulighed for at lave frokost og aftensmad heroppe, men det er der ikke lige sæson for nu her. Men det er en pragtfuld udsigt. Om morgenen kan man sidde og nyde mågeren, der kigger ind til os og tigger ved bordet. Næsten lidt atypisk. Normalt er det katte, men her er det måger. Her skal der så lige have et udsigt over vandet og ned til havneområdet. Og i horisonten, eller i baggrunden, der har vi det yderste del af Istanbul. Kører lidt videre rundt. Et lille hjørnearrangement kan man også komme ud og sidde og spise ved. Og her et lille view ind over byen, hvor vi havde vores gamle hotel. Vi kan ikke lige se det her. Og drejer lidt rundt. Og så har vi hele spiseområdet. Meget, meget hyggeligt sted. Meget rent. Sød og høflig betjening. Ja. Yeah. Og nu tror jeg, vi har nået hele vejen rundt. Og vi siger tak for denne gang og slutter herfra.